Jeg forestiller mig sådan et lag af sådan noget her, og så måske sådan noget mandolin-agtigt noget. Du har bare taget dit sådan elektriske piskeris med, ikke bare sådan? Ja. Det er nok noget med at køre sådan nogle basstoner med brrr, brrr. Ja. Også i samme stykke, så skruet ret langt ned, tænker jeg. Der er et eller andet sejt over det der med sådan lige op til...